Vi har udsendt Danmarks udstilling gennem ild og vand her i Lyngbycenteret. Målet er jo, at vi kommer ud der, hvor de ikke indviede kommer og giver et, hvad kan man sige, kan oplyse omkring alle dem, der har været udsendt af Danmark de sidste 70 år til krig, kriser og katastrofer. Og det formålet med udstillingen, det er simpelthen at give nogle eksempler på, hvor vi har været, hvad vi har lavet, hvem er det, vi egentlig sender ud. Det er jo beredskabsfolk, politifolk, forsvar, civile rådgivere. De har alle sammen været udsendt af nationen Danmark til et af verdens brandpunkter. Jamen her har du mulighed for faktisk at komme med på missionen, eller vi har taget missionerne helt tæt på. Det handler om meget mere end soldater. Det, der er vigtigt, det er jo lige netop at belyse, at vi sender meget mere end soldater ud. Vi sender politifolk ud, vi sender tolke ud, vi sender civile rådgivere, der hjælper med at rådgive den lokale administration i det land, hvor vi er. Vi sender beredskabsfolk ud, og beredskabsfolket er faktisk dem, der oftest er ude. De sender bare ikke så store styrker ud, som vi gør, når vi sender soldater ud. Alle er mere end velkomne. Og det, der også er målet, det er jo, at kan vi skabe en eller anden nysgerrighed på de mennesker, vi sender ud. Du kan blandt andet nu se den og opleve den her i Lyngby Storcenter frem til midten af marts, hvorefter vi tager til Dansk Industri og står i foyeren i Industriens Hus. Derefter skal vi til Slagelse, Holstebro, Skive, Aalborg, Vordingborg, og så er vi i dialog med endnu flere kommuner om at komme endnu bredere ud, og vi håber på, at udstillingen kommer ud og kører resten af året frem til 31.12., hvorefter den så bliver overgivet til Krigsmuseet.